Hugo, du er helt svedig. Ja. Ja, jeg troede, du ville tage bilen. Ja. Var det ikke meningen, vi skulle? Men altså, jeg løb 8,6 km interval med en top pace på 4,23 og med en low pace på 5,13. Wow. Ja. Lad os se, hvor hurtigt du kan løbe, når vi skal hjem med 5 indkøbsposer, ikke også? Hvor er listen henne? Listen? Altså den, jeg bad dig om at skrive i går. Ja. Jeg tænker mig, at vi ringer den. Ja. Har du overvejet, at alt i livet ikke bare kan winges? Ja, men det plejer jo nu at gå meget fint, ikke også? Kom nu, skat. Hugo, vi er altid nødt til lige at snakke sammen. Hvor smart der er indbygget ølholder. Så sjovt er det heller ikke. Hvad er der med dig i dag? Har du endelig fået din middag? Jeg synes bare, det er utroligt, at vi endnu engang skal holde noget for din familie, og så har du ikke lagt nogen plan overhovedet, og så regner du med, at jeg skal stå for det hele. Hvornår begynder du at opfatte dig som et voksen menneske? Så helt ærligt, gider du slappe af? Siden hvornår vi to skulle begynde at være voksne mennesker? Altså, jeg kunne godt tænke mig at nyde min ungdom bare en lille bitte smule nu. Vi er jo kun 28. Kunne du ikke også passe ned med at gå og lege mor? Altså, det klæder dig ikke. Undskyld, men hvad fuck er det for noget at sige? Du er totalt efter mig for tiden. Du opfører dig, som om jeg ikke har styr på en skid. Du har jo ikke styr på en skid. Du har ikke noget arbejde, du er konstant ude at drikke øl med drengene, og din mor betaler stadig dit fucking rejsekort. Hvad er det for noget pis at sige? Du ved godt, det der det er løgn. Altså, det var ikke min skyld, at jeg mistede mit arbejde, vel? Kan du bare for en gang skyld tage ansvar for dit eget liv? Tilde, hvor kommer alt det der fra? Det har jo aldrig været et problem før. Måske er det bare ikke et valg længere. Men hvad mener du? Det går jo ikke, det her. Hvad? Hvad er det, der ikke går? Kan du ikke selv se det? Tilde, fortæl mig bare, hvad er det, der foregår?